Det her, det er Skivemødet. Rigtig hjertelig velkommen til. Velkommen til seerne, og også velkommen til publikum. Forude, der venter en stribe samtaler og debatter om blandt andet Danmark i balance, den grønne omstilling og mangel på arbejdskraft. Men vi begynder med iværksætteri, et erhvervsportræt af dig, Bjarke Hansen. Du er 44 år og stifter af rejsekoncernen Primotours. Og Primotours kan vi vende tilbage til, for lad os begynde i Nordjylland, i Vendsyssel, hvor du jo oprindeligt kommer fra. Hvad er din baggrund, Bjarke? Hvad var du for en dreng, for en teenager? Jamen, jeg er jo en dreng som mange andre, der elskede at mødes med venner og bekendte, og havde sådan en passion for skiløb, som jeg havde lært via mine forældre. Og det var faktisk sådan, at mit kendskab til branchen lidt kom. Det var, at jeg elskede at stå på ski, og oppe i Nordjylland, der er der bakker, der er pik og bakker, men den er ikke så god at stå på ski på, så vi prøvede jo i Nordjylland at tage mod Sverige og Norge i starten, og senere lidt sydpå. Ja, vi kender dig jo som en rejsekonge, men jo også som en iværksætter. Det der med at sætte forretninger i gang, hvor hurtigt var du i gang med det? Jamen, jeg tror, første gang, jeg sådan lavede noget, det var, da jeg solgte is på havnen. Jeg var heldig, jeg havde et job nede som kajdreng, nede ved noget, der hed Larvik Line dengang. Og der kunne jeg se, at over ved Stenerlejen, som var konkurrenten, der havde de en pølsevogn. Og alle vores gæster, som skulle ud befærgende, de tog så over til Stenerlejen. Det synes jeg var en skam. Og spurgte vores direktør dengang, om han ikke skulle gøre noget. Det ville han ikke. Han synes det var for stor en investering. Og så fik jeg lov at lave en lille isvogn, så jeg ansatte et par af mine kammerater til at gå rundt mellem bilerne der og sælge is. Og det, der er vi så heldige i Nordland på det tidspunkt. Der var moms ikke opfundet, så det blev faktisk en god forretning. Og det blev momsen, så efterfølgende går jeg ud fra. Det er også i Primotours. Bjarke, du gik i folkeskolen, du tog en HF-eksamen, du nævnte skiløbet før, altså du røg jo til Østrig som skiguide. Hvad gjorde det ved dig? Var det der, du rigtig fik blod på tanden, hvad rejseriet angik? Ja, jeg vil sige, det, da jeg kom afsted i, jeg tror det var 96 første gang, og var skiguide og skilærer, der fandt jeg ud af det der samspil, og den der mulighed det er, når man er afsted med gæster, fordi at der er jo nærmest ingen gæster, der tager afsted uden at være glad og glæde sig. Der er måske en enkelt mand eller kone, der bliver slæbt med på ferie, som i starten lige skal varmes op, men ellers så arbejder man kun med glade mennesker, og det er jo en fantastisk mulighed. Og der blev jeg virkelig bidt af det. Jeg troede, det var skiløbet, jeg skulle fange, da jeg var i Østrig. Det var det, der drev mig derned. Men da jeg tog afsted igen, så var det kun for det her at lave det her samspil med gæster. Der kom jeg nærmest ikke på ski over to år afsted. Men nu siger du samspil, og det blev jo. Ja, det blev jo lidt alvorligt, ikke også, for du endte jo med at købe et hotel, ikke? Jo, det er rigtigt. Det var den første sådan rigtig store investering. Det var, at jeg mødte en hotellejer, som gerne ville have med sit hotel, og der spurgte jeg så hjemme på kontoret, om det var noget, vi skulle købe, og det synes det ikke rigtigt. Så fandt jeg et par andre investorer, og så endte jeg med også fik Højmarejser med. Og jamen for mig, der tænkte jeg jo dengang, det er forholdsvis simpelt. Altså, der skal gøres rent, og så skal der noget mad ind, og så er det jo nok det. Men blev meget klogere, og jeg vil sige, det er måske noget af det, som har præget mig lidt, det er, at jeg ser ikke alle de der problemer til at starte med. Jeg ser mere, kan man sige, produktet, muligheden, hvad er det, vi kan gøre for dem, der nu skal opleve det her. Og så må jeg tillære mig det andet efterfølgende. Men hvad er det, man har gjort af, når man i 20'erne lige pludselig, han har sagt sådan ud af det blå, i stedet for bare at være skibum, som rigtig mange unge mennesker er, pludselig står med et hotel i hånden? Jamen, Det var sgu ikke en, det var ikke en plan, sådan. Det ville være at sige. Altså, det var, fordi jeg synes det var spændende. Og så følger jeg nok rigtig meget min mavefornemmelse og min hjerte til, at det her synes skulle være spændende. Jeg har endnu ikke rigtig prøvet at lave noget, hvor jeg har sådan haft en helt færdig forretningsplan. Og det har en gang imellem drillet, når jeg har skulle snakke med en bank, ikke? Også hvor jeg bare siger, at det her ville godt gøre lidt bedre end de andre. Men det er faktisk det der med at kunne se mulighederne i noget, og så ikke være så bange for at springe ud i det. Og så har jeg været skide heldig det med, at hvis du så gør det sammen med nogle dygtige kollegaer, så kan det meste faktisk lade sig give sig. Ja, du spiller jo kortet, at du har været heldig, at du er lidt vild i hovedet, lidt uortodoks, men altså, det endte jo med, at du blev direktør i Højmark Rejser, og også medejer af firmaet med base i Ringkøbing, en kendt skileverandør for rigtig mange af os. Hvad var Højmark-tiden for en tid for dig? Ja, utrolig spændende og meget, meget lærerigt. Og jeg var heldig at komme ind i Højmark Rejser i en periode, hvor vi udviklede butikken meget, og derfor kunne jeg få lov at prøve rigtig meget. Jeg startede jo som pikulin der, og fik lov næsten at prøve alt, indtil jeg var direktør og havde købt en anden del af det. Så det var meget, meget lærerigt og jo en vigtig del af det, jeg kan i dag. Og der var jeg heldig at ramme en virksomhed, der vækstede, og så giver det jo masser af muligheder for, at man kan prøve noget nyt. Og jeg har aldrig været bange for at sige, lad mig prøve, selvom det ikke er noget, jeg har prøvet før. Men jeg griber lige den der sætning, det jeg kan i dag, altså, du havnede for bordenden i Højmark Rejser.
gik fra at være skibums Pikuline til at være den, der sad med takstokken. Hvad var det for en tid i Højmark? Hvad gjorde Højmark ved dig? Jamen altså, de modnede mig på mange måder. Altså, de modnede mig til at blive dygtigere og forstå en forretning. Altså, hvad der skal til, at det er ikke nok kun at lave et godt produkt. Jeg fik også hår på brystet. Vi var jo igennem nogle svære ting. Altså, vi havde blandt andet en busulykke, hvor, kan man sige, der var nogle gæster, der kom meget alvorligt til skade. Alle de der ting er jo med til at forme en og forstå, kan man sige, helheden. Og så blev jeg meget bevidst om i højmarktiden det her med at samle de rigtige kollegaer og medarbejdere omkring dig. Det er faktisk afgørende. Og er det især afgørende, når man er... Ja, undskyld, du var jo ung, ikke også? Jo, jamen det er alt afgørende. Altså, både, kan man sige, internt, men også eksternt. Fordi i bund og grund, så må vi jo også bare være ærlige og sige, nu skal I jo ikke sige det til for mange, men med et rejsebureau, vi kan jo ingenting. Altså, vi gør jo ingenting selv. Altså, vi køber jo nogle leverandører rundt omkring. Vi køber en flylemandør, et hotel og nogle agenter. Men i bund og grund, så er det jo alle andre, der laver arbejde for os. Så vi er så afhængige af, at vi finder de rigtige mennesker omkring os, de rigtige samarbejdspartnere, for at kunne levere det produkt, som gæsten får til sidst. Men I vil også afhængige af at være gode købmænd, godt købmandskab, altså du siger, at finde nogle leverandører. Det handler vel om at købe billigt og sælge dyrt, gør det ikke? Ja, men der er det der med ikke at give med momsten. Hvis man starter med at sige, at man er 25% fra, ikke? Og så hjælper det jo lidt. Vi taler højmarkrejser om, hvad der formede dig, om hvordan du blev dus med branchen, fik hår på brystet, tror jeg, du sagde. Og så ville du pludselig væk. Hvad var det, bare kort fortalt, der gjorde, at nu skulle det ikke længere være højmarkrejser? Jamen, jeg havde faktisk altid haft en drøm, helt fra jeg gik i folkeskolen, en drøm om at blive folkeskolelærer, og tænkte, nu var tiden måske til at skulle prøve noget andet. Og samtidig så havde jeg en drøm om at skulle prøve at ud i verden. Jamen, er det den rigtige fortælling, den ærlige snak, at Bjarke på det tidspunkt, efter at have været direktør i Højmark Rejser i en årrække, og med succes overvejede at blive folkeskolelærer? Ikke at blive folkeskolelærer, men jeg var godt ud og undersøge folkeskolen, og det med at være sammen med unge mennesker. Det var faktisk det med unge mennesker, der var interessant for mig på det tidspunkt. Og samtidig så synes jeg, at nu er det tiden til at prøve noget nyt. Jeg gik jo direkte fra folkeskolen til HF, direkte fra HF og kom ind i Højmark Rejser. Så jeg skulle også ud og prøve lidt noget andet. Det blev til ikke så lang tid. Jeg blev væk fra branchen. Hjemme med os, der har vi demokrati, men min kone, hun er flertal, så da vi så skulle til at stemme om, hvad vi skulle, så kom vi ikke ud i verden, som jeg faktisk gik og drømte lidt om på det tidspunkt. Det ville jeg da godt. Hvad ville du gerne have ville? Jeg havde faktisk en drøm om, og der, jeg kendte jo godt spillereglerne, jeg sagde, at Malene, min kone der, hun kunne få lov at vælge, hvorhen i verden vi skulle tage hen. Og så skulle vi prøve at tage derhen og se, om vi kunne finde ud af et eller andet. Kig på, hvad er der sker i det her område. Kan vi lave en frisørsalon, en restaurant, et eller andet. Det synes jeg kunne være spændende, for jeg elsker det der med at komme ud. Men da stemmeren blev talt op, så var jeg undertal. Så vi blev i Ringkøb, og det er jeg glad for i dag. Og hvis vi bare lige får kalenderen med, så er vi vel nu cirka i 2009. Bjarke, jeg kan huske en dag i 2009, hvor du ringede til mig på TV MidtVest på redaktionen og spurgte om jeg mente, det var en historie, at der var et par stykker fra Ringkøbing, der ville starte et charterrejsebyrå. Og jeg kan også huske, hvad jeg tænkte, at jeg synes, det lød risikabelt. Branchen, den var udfordret på den tid, det var finanskrisetid. Men I gjorde det jo, og vi endte også med at lave historien, skal jeg hilse jer at sige. Altså, hvad var det, der gjorde, at du og din makker Henrik turde at springe ud i det der charterprojekt? Jamen, dengang, der havde vi faktisk sådan en tro på, at vi kunne gøre det en anelse anderledes og bedre end vores kollegaer. På det tidspunkt der i finanskrisen var det jo sket det, at stort set alle charterbyråer i Danmark var jo ejet af kan man sige, koncerner i udlandet. Selvom, kan man sige, charterbranchen jo meget startede faktisk i Danmark i sin tid med Tjæreborg-præsten og Spis. Og det synes vi, det kunne være interessant at prøve at lave noget, kan man sige, som var lokalt forankret. Og dengang skrev man meget i aviserne omkring den rødne banan, som man kaldte det, som jo var vestkysten ned. Og vi synes, det var interessant at prøve at fokusere på den del af Danmark. Og det var der i hvert fald ingen af dem, der var i Danmark, der gjorde. Så det var et håb om at kunne gøre tingene anelse bedre end vores kollegaer, og så være lokalt forankret. Men det skal jeg forstå rigtigt. Altså den rødne banan, nu er vi på Skivemødet, Danmark i balance. Borgmesteren i tale satte det før. Altså det at starte et rejsebyrå, Primotours med base i Ringkøbing. Hvordan rimer det på et Danmark i balance spørgsmål? Jeg mener, folk vil jo til Grækenland og Costa del Sol, ikke også? Jo, men det er jo sådan, at en af de fordele, der er ude i det område her, som jeg synes, at rigtig mange som misforstår og ikke får udnyttet, det er, at hvis man er i København eller i Aarhus, der kender man knap nok sin nabo.
herude, hvis man opfører sig ordentligt, så bare til et par stykker i Skive, eller i Tim, eller Lem, eller en eller anden by, jamen, så fortæller hele byen det til sine kolleger. Så på en eller anden måde synes jeg faktisk, det er lettere at drive forretning herude, end det er i de større byer, selvom der er færre mennesker. Men hvordan fik disse målsætninger, den filosofi, integreret i projektet Primotours sådan helt fra start? Jamen, det var faktisk en af de gange, jeg sådan for alvor ramte muren ved at skulle snakke med en bank. Fordi vores forretningsplan, den var forholdsvis simpel. Vi sagde, at vi ville aldrig lave rejse, vi ikke selv ville på, og vi ville have det sjovt. Og det synes de ikke var en forretningsplan, men det var faktisk det, vi arbejdede for. Fordi vi sagde, at dem, der skal arbejde med os, de skal vel have det sjovt, når man arbejder, for det tror jeg sådan grundlæggende er meget vigtigt, at man har det godt og sjovt med sine kollegaer. Og så vil vi bare ikke lave en rejse, vi ikke selv vil på. Og det lyder simpelt, men i bund og grund, så betyder det faktisk en del. Fordi hvis du ved meget om destinationer, og du ringer til mig, at du er familiemedlem, og jeg kun vil, kan man sige, anbefale dig det bedste, hvis vi ser det sådan ud for alle vores gæster, så tror jeg på sigt, så kan vi faktisk gøre en lille forskel. Men kan man det altså? Er det ikke en lidt happy-go-lucky, naiv tilgang til tingene? Jo, det kan godt være. Men i starten, der var det faktisk sådan, fordi at vi tog ikke et hotel ind, som jeg ikke selv havde besøgt. Vi tog ikke en samarbejdspartner ind, som jeg ikke havde været nede at besøge. Og det gjorde, at der var masser af rejseri, men det gjorde også, at jeg havde ikke kun snakket med hotellejeren, men også snakket med receptionisten, den der stod for restauranten osv., og få sagt, jamen der er ingen grund til, at I har den her type mad med til vores gæster, for det er det her, de gerne vil have. Så vi brugte faktisk rigtig meget krudt på den del af det, og meget mindre på markedsføring, fordi jeg tror faktisk, det eneste markedsføring, vi sådan fik, det var jeres interview i sin tid, for jeg husker lige så tydeligt, da vi åbner op, dengang der var rejsebranchen, sådan 27. december, det er der, det sker. Der begynder telefonerne at kime, og det gjorde den så ikke ved os, for vi har faktisk kun tænkt på produktet. Vi har ikke så meget tænkt på, hvordan skal vi markedsføre det her. Vi tænkte, hvis vi har fokus på produktet, skal det nok gå. Og jeg tror, der er to, der ringede telefon to gange. Den første var en telefonsælger for Jyllandsposten, kan jeg huske. Og så ringede mine forældre for at høre, hvordan jeg havde det, ikke også? Altså, det var ikke... Vi tænkte ikke så meget i marketing og branding, som er vigtigt, og det har jeg også lært en masse af. Men tænk faktisk rigtig meget på produktet. Og det har båret os, kan man sige, igennem, fordi vi har aldrig nogensinde tænkt vækst. Vi har faktisk sagt, at vi må aldrig vækste. Jeg er godt med på, at vi er vækstet, men vi har sagt til alle medarbejdere, at det eneste, vi skal komme med gode idéer om, det er, hvordan vi gør produktet bedre. Så er det et biprodukt af at være dygtig til sit eget produkt. Det kan godt være, at man så kan vækste. Og det er faktisk været sådan, vi har drevet det også i dag. Og der er noget, der tyder på, at der i hvert fald er et eller andet, der virker, for det er jo gået godt, altså gennem årene, så er der blevet opkøbt ind til flere andre rejseselskaber. Siden 2020, så har I været landets største udbyder også af skiferie, og Primotours er i dag medejer også af et flyselskab. Kan du sige et eller andet om vækststrategi, eller er det sådan en anden CBS-term, som Bjarke Hansen overhovedet ikke forholder sig til? CBS, hvad er det betyder? Nej, men vi har faktisk ikke sådan en vækststrategi, det har vi ikke, men vi har en tilgang til, at hvis vi finder nogle dygtige partner, vi kan starte noget op med, og vi tror på dem, og vi kan mærke, at de ser på oplevelser, gæster, kunder på samme måde som os, så er vi ikke bange for at springe ud i noget. Og det har været med til at gøre, at vi i dag har været heldige, kan man sige, at være med i flyselskab, så, og komme ind i andre dele af rejsebranchen end charter. Og det er rigtig, rigtig spændende, men vi vurderer det altid ud for de mennesker, vi kommer til at arbejde sammen med. Men prøv lige at hjælpe mig der, altså, fordi nu listede jeg op, hvor mange opkøb, eller i hvert fald hvilke opkøb, nogle opkøb, I har været igennem. I er jo vækstet fra at være den der tredje juledag, hvor telefonen kun ringede to gange, til nu at være et selskab, der sender i tusindvis, i hundredtusindvis af danskere på ferie. Hvornår ved du og dit team, at et match det er rigtigt? Hvornår er det, du går ind og siger, nu køber vi op, her slår vi til, nu overtager vi? Jamen i dag, der er en af de første ting, jeg faktisk gør, når vi er heldige, at nogen, der henvender sig og gør med at lave partnerskab, det er faktisk at gå ud og kigge på, hvad siger kunderne. Og der er det jo blevet rigtig let ved at kan gå ind på alt muligt, lige fra Trustpilot til Facebook til Google, og læse lidt om, hvad siger dem, der har oplevet dem. Fordi hvis ikke de har samme DNA, sådan i forhold til at vil opføre sig ordentligt over for gæsterne, så dur det ikke. Så det er ligesom den første del. Del 2, det er at møde dem, der ejer det. Og man har en rigtig mave for dem. Så vi har altså ikke en eller anden spørgeskema og ting, vi går igennem. Og det næste, det bliver så kollegerne, der er der. Så det er ikke særlig kompliceret i bund og grund. Det kan gøres forholdsvis hurtigt, og det er også kendetegnet ved de opkøb, vi har gjort. Det er meget mavefornemmelse, ja, det er det. Men også når man har den størrelse og den kaliber, Primotours har i dag. Ja, det er det. Det er det i hvert fald for os.
Jeg er godt med på, at jeg har også mødt nogen, som godt kunne tænke sig at lave partnerskab med os, hvor de har en hel plan med. Jeg er ordblind, så jeg gør ikke en masse ud at læse det der. Jeg bruger min mavefornemmelse, når jeg prøver at vurdere, om det er noget, der passer ind til os. Og så i dag, så har jeg nogle kollegaer, som jo er med, så det er jo dejligt, det er ikke kun sin egen mavefornemmelse, men man kan have et par kollegaer med på råd. Bjarke, han fortæller, at han er ordblind, men han er jo ikke talblind, fornemmer jeg. Du talte om pengeinstitutterne, bankerne før, hvordan du havde måttet lægge arm med dem. Gør du stadigvæk det, eller hvordan går man i banken i dag, når man har pondus, du nu har? Det er faktisk på samme måde, fordi den bank, der hjalp os dengang, hvor vi var rundt og skulle prøve at skabe noget kapital til at starte Primitours, dem er vi blevet med. Vi synes, at de hjalp os i starten, og der var ingen andre, der ville snakke med os. I dag er vi faktisk heldige, at vi med jævne mellemrum får nogle banker, der henvender sig. Men der har vores holdning, at så længe vi arbejder godt sammen med den bank, vi startede med dengang, så bliver vi der. Så vores bankforretning er ikke meget anderledes. I dag så har jeg en kollega, der hjælper med at sende noget talmateriale til dem inden. Men det er stadig en hyggelig kop kaffesnak, og snakken om, hvad er svært, hvad er spændende, hvad muligheder ser vi i markedet. Så du forsøger langt hen ad vejen at beholde tingene, hverdagen, som den var engang. Jeg fornemmer, at du arbejder med ordentlighed, med trofasthed. Du fortæller, at det er det samme pengeinstitut, I kører med. Lad os prøve at gå ind i en runde, hvor vi taler ledelse også, fordi det er jo ikke bare nogen bolsjebutik, du står i spidsen for længere, Bjarke. Hvordan er du som leder? Hvilke lederredskaber tager du i brug? Det er det bedste, når man skal spørge, hvad man er som leder, det er vel at spørge sin kollega. Fordi at det er altid... Jeg har ikke i dag. Nej, det har ikke i dag. Dem vil jeg ikke have med. Men jeg tror, at folk vil se på mig som den der meget åben og ærlig. Jeg kan ikke rigtig gå med noget inden. Hvis jeg synes, der er noget forkert, så tager jeg fat i det. På den måde er jeg måske også lidt en besværlig en at have inde i en organisation. Fordi at sidder jeg inde på mit kontor og hører en kollega, der snakker i telefon med en gæst, og jeg ikke synes, de snakker rigtigt eller forsvaret rigtigt, eller glemmer at informere om noget, så går jeg direkte ned og snakker med den ferieudgiver, som har snakket med gæsten. Så på den måde er jeg ikke god til det her med at have en rigtig sådan organisation. Ja, for det får jeg lyst til at spørge om. Altså, er det god ledelse, at den administrerende direktør går ned og blander sig i en telefonsamtale med fru Jensen, der ikke fik den oplevelse på Gran Canaria, hun havde ønsket sig? Nej, det tror jeg ikke, det er. Men jeg tror, det viser at det DNA, der er i butikken. At sige, at alle ved, hvordan man skal opføre sig. Men det er rigtigt sådan i forhold til diagrammer. Det har vi faktisk lige fået her for det er et par måneder siden, fordi nu fik jeg at vide, at nu gik det ikke længere. Men tidligere har jeg faktisk haft sådan nogle få ledelsesprincipper. Jeg har sagt, at vi holder ikke møder. Når vi holder møder, så gør vi det fælles. Og det har vi gjort en gang om ugen. Der har vi alle sammen gået ind i samme lokale. Så har vi stået op, og så har jeg fortalt om, at hvis jeg skulle herop i dag, har fortalt omkring det, eller nogle kontrakter, vi har lavet, og alle kan byde ind med, hvad der sker. Og så er det det. Vi skriver ikke referater af møder. Fordi så er der bare, min holdning er sådan, hvis folk begynder at skrive referater og møder, så begynder folk ikke engang at huske på, hvad man har aftalt på mødet. Så man kan altid læse det der. Og jeg gjorde det for, kan man sige, i min højmagtid, der prøvede jeg faktisk både til min bestyrelse, til min ledergruppe dengang, at skrive i, at den første ringede fik 5 flasker vin. Ved du hvad, der er ingen ringer. I et referat, som man tænker, nu man sidder nogen og bruger tid på at skrive et referat, så må folk da læse det. Prøv derude og skrive et eller andet i det, og så se, hvor mange der reelt læser jeres referater. Det er der ingen, der gør. Man kan slå op i dem, det er heller ingen, der gør jo. Så det er en simpel form for ledelse, vil jeg sige. Det kræver ikke en masse lederkurser og drive forretning. Desværre, det er netop det der med at finde sine rigtige kollegaer. Det med at finde nogen, der vil være med på rejsen. Det med at være åben omkring, hvad kan man finde ud af, hvad man er dygtig til, og hvad kan man ikke finde ud af. At man kan skabe det der forum i sin forretning, hvor alle tør byde ind med at sige, det kunne jeg synes kunne være spændende, jeg ved ikke noget om det. Eller også kan sige, ved du hvad, det her det tør jeg ikke rigtigt, eller bryder mig ikke om det, eller nogen, der hjælper mig med det. Og der tror jeg faktisk, det med, at ordblind har hjulpet lidt, fordi at når jeg skal sende mail ud, så spørger jeg jo vores Begulin, om vil du læse den her igennem for stavefejl, eller sætte kommaer i den, eller hvad det nu må være. Og det gør jo lidt en åbenhed om, at alle kan tillade sig at komme med de udfordringer, man har. Så handler det om... Nej, jeg vil godt lige høre det med rekrutteringen først, altså, fordi nu du siger, at det handler dybest set om at finde de rigtige medarbejdere. Nu hørte vi, og jeg refererer igen til borgmesteren, og det er jo et faktum, at landsdelen skriger på arbejdskraft. Det gør man også på Ringkøbing-egnen. Hvor besværligt er det for dig og Primotours at få de rigtige folk med ombord? 7-9-13 har vi ikke oplevet det med, og det er svært at få fat i nye kollegaer. Vi er jo også heldige, at vi har rigtig mange guider,
der er stadig på destinationerne. Og der er rigtig mange dygtige unge mennesker. Og mange af dem synes, det kunne være spændende at komme hjem på kontoret og arbejde, og så være der i en periode. Så der er vi altså heldige i lige nøjagtigt i vores branche. Og så må man også bare sige, at en af de ting, som det er godt, at vi engang imellem herude i området skal råbe lidt højere for at finde de rigtige kompetencer. Men en af de fordele, der er her, og det kan jeg se i forhold til vores kontor i København, det er, herude der bliver folk jo. Altså hvis man finder dygtige medarbejdere herude, og man opfører sig ordentligt, så bliver de jo lang, lang, lang tid. Hvor i København eller Aarhus, hvor vi også har kontoren, der er der altså en anden udveksling, fordi at der er så mange muligheder. Herude, der er folk sgu loyale, hvis man opfører sig ordentligt. Så jeg ser det faktisk som en fordel at drive forretning herude, kontra i København. Og måske er du også loyal. Altså nu nævnte du jo guiderne, rejselederne, de unge mennesker. Du refererede til Picolinen, som du sætter til at lave gennemsyn på dine mails, retter stavefejl og kommaer. Handler det om også at turde give unge mennesker ansvar? Ja, og så vil jeg sige, at de unge mennesker i dag er jo pissedygtige. Altså, man bliver simpelthen også nødt til... der er nogle ting, som jeg allerede nu... Jeg er jo ikke så gammel nu, synes jeg. Men der er godt nok meget, jeg ikke forstår nu, når man kigger på alt det her, der sker på nettet, og de sociale medier, og Instagram, og alle de her ting, som kan få en stor betydning for din forretning. Jamen, der er det 100, at der er de helt unge guider, Pegoline, eller dem, du lige er ansat, meget dygtigere til det, end du selv er. Så få givet ansvar videre, og skabe en kultur, hvor alle kan synes, det er sjovt at byde ind, så kommer du godt nok langt. Og nu må du rette mig, men det er jo lidt som om, at du har en lejende tilgang til det at drive virksomhed, en lejende tilgang til ledelse. Du fortæller, at I mødes i det samme mødelokale, I tager ikke referater, du får Pegolinen til at læse korrektur på dine mails osv., men jeg holder fast i, at Primotours er jo ikke nogen bolsjebutik længere. Altså, det er jo ikke for sjov, vel? Altså, skal man ikke også huske på at tage det med ledelsen alvorligt? Jo, men jeg vil sige, at vi har altid taget det alvorligt. Selvom vi har haft det sjovt, kan man godt i min optik være alvorlig omkring det, og være grundig i forhold til de ting, man gør. Men det kan da godt være, at du har ret i, at på et tidspunkt, så bliver man nødt til at skal have nogle andre ledelsesmæssige kompetencer ind. Jeg vil sige, at mange af mine kollegaer, som jo i dag driver rigtig meget af det, har jo en helt anden kompetencer end mig, og på den måde er der også det inde i virksomheden. Men jeg synes ikke, man skal låse virksomheden for meget til, at de unge, kan man sige, frø, som kommer ind, de muligheder, du får, ikke også, at man låser dem til, at de tænker, at de skal nødvendigvis have en MBA, før at de kan få en lederstilling i din forretning. Tit så kan den sunde fornuft altså bringe det rigtig, rigtig langt. Men jeg spørger også, fordi at ledelse, ja, du siger det selv, ledelse er alvorligt, men ledelse er jo også at turde træffe de ubehagelige beslutninger. Altså, du er administrerende direktør. Indimellem er der vel også et brødent kar eller en, som ikke skal være i Primotours længere. Hvordan har du det med at tage de ledelsesmæssige beslutninger, træde i karakter, når det ikke er så behageligt? Jamen, det er aldrig sjovt, når man skal sige farvel til en kollega. Det tror jeg aldrig, man vender sig til. Men det, der gør det meget lettere, det er, hvis man ved, at man løbende har fortalt den kollega, man ikke er tilfreds med det, kollegaen laver, eller indstillingen til tingene. Så for mig, så har jeg meget mere ro i maven med at gøre det. Der, hvor det er rigtig ubehageligt, det har jeg også prøvet, det er, hvis man skal skære sin virksomhed til. Altså, hvis man bliver nødt til, fordi der kommer nogle ting udefra kommende, der gør, at man er nødt til at tage nogle beslutninger for, og virksomheden kommer godt igennem det, og skal fyre nogle kollegaer, som har passet deres job, de har gjort alt det, man ønskede. Det er rigtig, rigtig svært. Men den kollega, som ikke har opført sig ordentligt, eller ikke passer ind, og man løbende har forsøgt at have en dialog omkring det, der er det knap så svært, fordi der ved begge bare der godt i bund og grund, det her det er ikke det rigtige mat. Så man hjælper jo både virksomheden og kollegaen til at komme godt videre. Og det kan du rent faktisk godt finde ud af. Det kan du også finde ud af. Du har styr på dit rejsebureau, I tjener penge, du gør det godt som leder. I 2018, der blev du kåret som årets ejerleder i Danmark, og juryen sagde om dig dengang, at du var trendsetter, du var farverig, du havde en god kommerciel tilgang til branchen, sådan sagde man i 2018, det har du formentlig stadigvæk. Men der blev også sagt om dig, Bjarke, at du var ydmyg, du er ydmyg. Hvor meget betyder ydmyghed i din optik, hvis man vil lykkes? Jeg tror, man kan sagtens lykkes uden at være ydmyg. Altså, jeg er jo bare sådan som person. Jeg tror, det vigtigste er i bund og grund, når man driver en virksomhed, at man er, som man nu er. At man ikke tager en eller anden jakke på, eller en eller anden profil på, når man går på arbejde. Altså, hvis man kan være sig selv i sit job, så tror jeg, man kommer længst. Så jeg tror ikke, det med at være ydmyg betyder, at du ikke altså, er en væsentlig del af det. Man skal bare være sig selv. Jeg tror, det er det, der er det vigtigste.
Og nogle gange, Bjarke, så opstår der jo situationer, hvor man bliver nødt til at være ydmyg. Der kommer udfordringer, man kan forberede sig på. Andre gange, så kommer der udfordringer, som pludselig er der som en tyv om natten. Det er coronasituationen, jeg hentyder til. Jeg synes, vi bliver nødt til lige at komme omkring den også. Fordi, hvad har det været for en tid at drive rejsebureau i? Jeg mener, I solgte for nærmest ingenting. Nej, altså sådan lidt fræk sagt, det har aldrig været lettere at drive rejsebureau, fordi der er ingen utilfredse kunder. det var en svær periode. Det var det, fordi at vi havde planer. Vi havde før prøvet en militærkup i et område. Vi havde prøvet skovbrænde og sådan noget. Så vi havde planer for, hvad ville vi gøre, hvis der skete sådan en lokal ting, hvis man kan sige det. Men vi havde simpelthen ikke en plan for, hvis det hele bare lukkede ned. Og lukkede så kraftigt ned, som det gjorde. Så det var udfordrende. Det var svært. Men også var lærerigt. Så på den måde, så har det også været en spændende periode for vores branche. Du får kigget alt efter i sømmene. Og for vores vedkommende har det jo skabt nogle muligheder med, at vi har kunnet udvide vores forretning. Så det har været spændende, men jeg er rigtig glad for nu, at vi bare er tilbage i næsten normalt gænge. Prøv at hjælpe mig der. Hvordan kan en verdensomspændende pandemi, hvor ens forretning er fuldstændig underdrejet, sælger ingenting, være en platform til at kunne udvide sin butik? Jamen altså, det første, jeg jo sad, da jeg brugte de første 14 dage på at både have lidt ondt af mig selv, men også sidde og forsøge at finde ud af, hvad var op og ned på det hele. Der fik jeg lavet så mit eget lille bræt med at sige, hvem er der blevet hårdest ramt nu? Og der troede jeg, det var flyselskaberne, der blev det. Og så sad jeg og tænkte sådan rent, hvad sker der så, om de giver nok dem tilbage til ejerne, leasingfirmaerne. Og så begyndte jeg at rejse rundt og snakke med leasingfirmaer og spørge, er I godt tilfreds med situationen? Det var der ikke mange, der var. Og så sagde jeg, kan vi ikke få lov at prøve at have nogle af flyene i Danmark? Og så, når vi så kommer i gang igen, så er I i hvert fald sikre på, at jeres fly de kommer ud og flyve. Så det er jo vores mulighed for at starte flyselskab op. Det ville vi aldrig have gjort, hvis ikke der var en pandemi. Fordi vi fik jo nogle helt vildt gunstige muligheder på grund af epidemien. Og så håber vi jo på, at det vi så tabte i de år, det kan vi jo med til at tjene ind i de kommende år. Så det er jo også lidt med at se mulighederne. Ligesom herhjemme er der også mange online forretninger, der lige pludselig blomstrede op her. Fordi at købemønster, det lige pludselig ændrer sig. Så din forretningsnæse gjorde, at du valgte at sige, at okay, jeg kan stå på skuldrene af en coronapandemi, udvide min forretning, men jeg tænker, der var vel også, nu talte vi ledelse før, der var vel også ledelsesmæssige udfordringer, bare det at få butikken til at køre. Hvad gjorde du for, at den ikke skulle kollapse? Jamen altså, det var jo at snakke åbent om det med mine kollegaer. Altså, det første var jo, at jeg startede med at fortælle dem, jeg har ikke en plan for det her. Altså, jeg ved simpelthen ikke, jeg har ikke sat mig ned og lavet nogle tanker om, hvad der skulle ske, men kom med jeres input, lad os snakke om det, så det var en dialog om det. Og så var der nogle ledelsesmæssige beslutninger. Vi blev nødt til at lukke vores kontor i Aalborg på det tidspunkt. Det var jo noget, jeg selv skulle sætte mig ned og tage og komme og præsentere. Så det var jo en blanding af at få mine kollegaer i spil, og så selv sætte sig ned og tænke over, hvad muligheder giver det nu? Så det var en tid, som var udfordrende, det siger sig selv, det ved vi alle sammen, men også en tid, hvor der var mulighed for at udvikle sig, men bottom line vel, at det var en ekstrem hård tid, fornemmer jeg. På det personlige plan, prøv at tage mig med indbords i Bjarke Hansen. Hvad gjorde du for at holde skruen oppe og ikke få ondt af dig selv? Jamen, jeg tror, jeg sagde før, lige de første 14 dage, der havde jeg faktisk lidt ondt af mig selv. Jeg synes, det var 2 år, ikke også? Ja, det var 2 år, det var der ingen, der troede. Og det er måske en af de ting, der var vigtige for mig, det var, jeg aldrig selv troede, det tog 2 år. Så det er lidt lettere at tænke, at en måned eller 2, så er det her over, ikke også? Fordi det er lidt lettere at kæmpe mod det. Men det blev jo lidt det med, at man blev nødt til selv at prøve at sætte sig ned og sige, hvad er det, jeg skal gøre nu? Og det vigtigste for mig var i starten, i bund og grund vores gæster, som jo også helt uforskyldt var kommet ind der, at finde ud af, hvad gør vi ved dem? Hvordan hjælper vi dem bedst muligt? Og derefter var det at sætte sig ned og kigge på, hvad sker der med vores partner? For dem hjælpe. Jeg har faktisk brugt rigtig meget tid med vores partner i det her coronaforløb, for at sikre sig, at de også kommer ud på den anden side. Og partner, det er jo, går ud fra hoteller blandt andet. Hoteller og leverandører. Præcis, ja. Altså, at der man også finder ud af, at der er nogen, der har det værre end mig selv. Det gjorde vi også, og man finder også ud af, kan man sige, hvad det betyder at stå tæt, fordi man i en sæson, hvor alt kører, der kommer man ikke sådan rigtig tæt på sin partner. Det gjorde vi alligevel her, fordi der er jo hoteller, som sagde, hvis ikke I hjælper os økonomisk, så overlever vi ikke. Så jeg tror også, vi har bundet nogle partnerskaber med nogle af vores leverandører nu, som holder meget, meget længere. Og det er der, vi kan binde en sløjfe på vores samtale. Altså, nu fortalte du, hvordan at I lagde fra land med Primotur fra starten. I ville på ferie. I ville arrangere ferie, som I kun selv ville på. Du ville have været ned og trykke hotelejeren i hånden ligegyldigt, hvor det var. Altså, er det der, at
den der nære forbindelse, den også giver en form for bonus? Ja, det giver en kæmpe bonus. Det gør det virkelig. Altså, og giver et partnerskab, som du ikke kan købe dig til. Altså, så det ikke kun er sådan en kontrakt, man har imellem hinanden, men også et forhold til hinanden og en forståelse af, at vi sidder i den samme båd, vi er nødt til at hjælpe hinanden. Og vi bliver enige om, at det varede 2 år, det med coronaen. Vi håber 7-9-13 ikke, at den kommer igen. Prøv lige at tage mig med ind i branchen, i din butik, som den ser ud i dag. Er det med coronapandemien nu fuldstændigt væk? Kører I bare for fulde kedler igen, eller hvad er situationen? Ja, vi oplever faktisk, selvom corona jo stadig er sådan lidt rundt i samfundet, så oplever vi faktisk, at vores gæsters rejseløst er virkelig eksploderet. Både i Primoturs, men også i de andre selskaber, vi er med i. Det er som, at det med, at folk har siddet hjemme i 2 år, har gjort, at nu har man altså en udlængsel. Så der er en rigtig stor efterspørgsel lige nu på at komme afsted. Jeg tror, det normaliserer sig igen i løbet af det næste halvårs tid, og så håber jeg, at vi alle sammen har lært en masse af det her forløb med corona, både hvordan vi er på, og også hvordan vi rejser på. Og så håber jeg, at det bliver lidt normalt igen. Du fortæller om din gæsters rejseløst, at den er intakt, den er op og køre igen. Bjarke, du har flere rejsedage end de fleste. Du kom hjem fra Grækenland i aftes på en arbejdstur, må jeg forstå. Ja. Men hvad er egentlig ferie for dig? Når jeg selv er på ferie, så er det med familien. Det er det, der er vigtigt for mig. Altså det med at være afsted, kan man sige, med min egen familie, og rigtig gerne flere generationer, som jeg har lært fra mine forældre, det her med, at det er både de gamle, altså bedste forældre, der er med, og børn og børnebørn. Det synes jeg er en fantastisk ferieform. Det med at kunne komme helt ned i gear, glemme hverdagen og have fokus på hinanden, for det kan man godt en gang imellem glemme, når man har travlt. Men hvor tager rejsekongen selv hen på ferie? Altså, er det ud til de destinationer, som du vil kende, fordi ellers vil du ikke sende folk derud, eller har du hemmelige steder? Det er en kombi. Altså, jeg har ikke nogen hemmelige steder, fordi at, hvis jeg har et eller andet sted, jeg synes, der er godt, så skal mine gæster have det. Men jeg er tit ude og prøve noget nyt, så når vi tager afsted, så en gang imellem, så bliver min familie jo slæbt med et sted hen, hvor de tænker, at er det lige, kan vi ikke bare tage til Mallorca, det kender vi jo. Så en gang imellem, så tager jeg dem med nye steder hen. Men jeg har ikke en hemmelig destination, der siger, at det er lige mig det her. Fordi jeg laver kun ferie selv på, så jeg tit er jo på vores egen tur. Men på den der palette, altså du har været i branchen i rigtig mange år, altså hvad er din og familiens favoritdestination? Hvor er det, at du bedst lykkes med at lave den der rejse på tværs af generationer? Jamen, jeg vil sige, at lige nu, der er Grækenland nok min favoritland, hvis man kan sige det. Og så har jeg et par områder nede i Grækenland, blandt andet Sivuta, som jeg synes er helt unik, fordi man både får, kan man sige, fastlandmuligheden, og man får noget Karibien-agtigt dernede. Det er lige nu, det er vigtigt for mig. Men jeg tror, det ændrer sig. Når børnene bliver ældre, så lige pludselig noget andet, så skal vi hen et sted, hvor de også kan komme lidt i byen. Så jeg tror, det ændrer sig sådan gennem ens liv, og det tror jeg, det gør for rigtig mange mennesker. Og er det her, det er på plads at sige rigtig god ferie, så? Rigtig god ferie, rigtig god dag. Tak skal du have. Tak, Bjarke Hansen.